Begynd. Velkommen til Katte Flippes. Og i dag der laver vi collab med Katte Mugges. Sæt i gang. Nu har vi tænkt os at lave Katte Flippes med Magnus her. I dag der laver vi collab med Katte Mugges. Begynd. Nu er vi ankommet til Boulevarden. Hey, du skal lige finde processen. Nej. Det er Mikkel med. Ej, det lugter Det her, jeg mener, jeg har ikke været en fucking del af det der. Jeg har ikke været en fucking del af det der. Konklusion. Katte Mugges kan flippes.